Så lige med siden til. Nej. Kom så, Andreas! Nu har vi 5 af, og vi skal se den første dreng på skamlen, og det er Tobias Lund Andreasen i hurtigste tid, 1926. Han er ikke blæst helt væk i vinden, det er flot. Så har vi nummer 2, det er Anders Toft Nielsen fra Esbjerg i tiden 1945. Jeps, han var der. Så har vi nummer 3, Gustav Vang, CK Fix, 2036. Ham skal vi også have på skammen. Så har vi Gustav. Gustav, han er her ikke, men han har jo stadigvæk en 3. plads. Så skal vi se nummer 4, Kasper Gylling, CK Fix, også 2206. Det er også CK Fixer. Det er sjovt, det kun er 1. plads, der er her. Så tager vi den 5. Det er kun 2 og præmier til 2. Drenge. Markus Breiner, Nørre Søby i 2603. Kan vi se ham også? Ja, Tobias. Det var fordi, der stod der præmier til 2. Så skal vi lige have drengene til at tage lapperne op, og så kan der lige tages billeder og klappes. De hurtigste drenge i U11-klassen. Tillykke med det, knejder. Og vi går flugt videre med U13 drenge. Og vi skal se 4 drenge. Den første, vi skal se på podium midte, det er Morten Stampe fra Højer. Ja, lige 2 sekunder. Så skal vi råbe. Jeg ringer dig lige op, han altså. Nej, bare blive her. Kom nu, Lund! Træd! Ja. Ja, det kan... Ja, det gør man jo. Det havde nok været lidt forkert, hvis han... Det er flot, drenge! Ja. Så er jeg tilbage. Kom så, Tobias! Kom så, Tobias! Se nu, det er nu! Hej. Så er det altså nu, Lund! Så kommer kanonen.
Kom nu, Lars!